bliver hans gissel, men han bliver meget mere end det. Are you gonna shoot me? No, hell no. Me and your friends. En storstilet menneskejagt går i gang, ledet af Sheriff Garnett. En jagt for at befri en dreng, der absolut ikke ønsker at blive befriet. A Perfect World. Nyd den her på TV2. Det er søndag aften, kl. 20.55. Senere i aften skal vi på menneskejagt i Frankfurt. En tyrkisk kvinde beder en privatdetektiv om at opklare både sin mands forsvinden og sin fars død. Det bliver til en farlig jagt i storbyens underverden 10 minutter i 1. Men her skal Steven Seagal først ud på farlig grund. Han er en rå brandmand for et olieselskab. Men samtidig kæmper han for Alaskas natur og befolkning, og det bringer ham i krig med olieselskabets chef, spillet af Michael Caine.